jeg har besat den. Træningsveste. Så satte vi ud, så vi så vi vandet og væltede. Det var Allan, han gik ud i vandet og væltede. Yeah! Og så væltede alle jer. Hey, I to. Ind i grin. Så er det en god. Her, ind i. Sådan er klar. Her har vi så vatnernes sindrige byggeri med hængekøjer under et overdække. Hvor ellers? Hyggestund bag Æbner-boligen. Ja. Tak. Jeg prøver at lære lidt af det. Det er en flot hat, du har fået, Jimmy. Tak. Det er ikke så godt, fordi det hele der er det delt ud. Jeg har en. Vi skal spille en. Nej, det er min. Tada!
Ja, det er rigtig godt. Ja, så er det godt, der er æderkommet. Jeg mener, at det er solbrun. Ja, jeg var nødt til en hår. Jeg skal bruge låg nu. Ja. Hvad skal du have, Maja? Skal der ikke også vand i? Markus, jeg skal bruge låg. Hvad med Julie? Vil du nælde vand udenom? Hov, det tror jeg. Slå bare heller vand over i min. Ring. Karoline, har du husket at putte salt i? Nej. Det har jeg også. Jeg gad ikke. Julie, har du fået salt i din? Ja. Måske du kan bare Okay.